morgenen før rollespil. To nye, der skal hjælpe. Det bliver godt. Og så den gamle ork. Men jeg skal ikke spille ork. Jeg spiller den bundestætter. Så det bliver godt. Vi ses derude. Så er vi kommet ud i skoven. Endelig. En gang, vi blev nødt til at aflyse, for der ikke var nok spillere. Og nu er der endelig nok spillere. Åh, prøv at se den der dansende fjer overalt. Så det bliver godt. Prøv at høre, det sidste rollespil inden sommerferien. Så det bliver godt, og vi skal... Ja, husk nu, vi starter op igen i august måned. Så i sommerferien, så prik til alle jeres venner og alle dem, der I er sammen med. Øv jer i sommerferien, slås med svær og sådan noget. Kom med og spil rollespil sammen med Giants. Det er sjovt. Du. Se, hvad får de myller til? Det er indskrivningstid. Indskrivning! Som man kan høre... Og indskrivningen, det går ud på, at man går over, og så ser man, om man er tilmeldt, eller om man ikke er tilmeldt. Så betaler man 20 kroner. Det koster 20 kroner at være med til at spille herude. Og det går til, når vi skal købe mere sminke, og til kage op på kronen, og til sodavand, og, eller saftevand, og engangskrus, og alle de der praktiske ting, som der er udgifter på. Fordi det her sted, det skal ikke være så et sted, der skal give overskud, det skal bare løbe rundt. Og det gør det på det måde her. Og så står man derovre, og der bliver man bliver skrevet ind. Man får udleveret det, man har i banken. Det er sådan, når man spiller rollespil, så når rollen eller når spillet er over, så kan man gå herned, så kan man skrive det i banken, og så kan man få det næste gang. Og det betyder, hvis man har fundet en masse magiske sten, eller man har fundet nogle ringe, eller man har fundet et eller andet, så får man det. Så får man lidt ekstra penge også. Rollespilspenge. Og sådan det. Herovre. Der har vi vores trailer, hvor der er lånegrej i. Og her står Kasper, og ved at proppe rustning på, på et år. En år mere. Og de skal maske grønne til hovedet, garanteret. Eller have masker på. Det finder de ud af. Nå. Jeg står her, og der skal være våbentjek bagefter. Og efter, det er fordi, man skal lige kontrollere våben, om de er gode nok. Om der er noget i vejen med dem, om de er for hårde, eller om der er... den kerne der er inde i, om der er hul på den og sådan noget. Det kontrollerer man lige sådan, det er helt sikkert. Samme med pile og sådan noget, så river man lige lidt i pilehovederne, så man ikke kommer til at skyde med en rigtig pil. Ja, og så er der regeloplæsning, og så er det bare i gang. Så følg med. Vi glæder os. Hej. Ja, vi er 20 i dag. Det bliver godt. Det bliver dejligt. Nu skal vi i gang med at læse regler op, og det har I set så mange gange, så det filmer jeg ikke. Men vær med. Det er sjovt. Prøv at se, hvor godt vejr det er. Man kommer i naturen, man skal ikke sidde foran computeren og se at spille computerspil og sådan noget. Og se, sådan en som Oscar, som elsker biler og brænderfest. Han er med nu. Mille, som aldrig på... Man har altid valg. Nej, han havde faktisk... Og valg, det er ja. Du er ikke blevet tvunget. Så er landmanden klar. Så er det bare lige... Min for, det er en lille smule genert. Jeg kan se, der står en der. Der er en af mine får. Jeg får 10 får. 10 får! Det er jeg glad for. Nu skal de bare stå og hygge sig lidt. Det kan jeg godt fortælle dem. De er store. Nå, men jeg har slagt en af dem. Jeg er 2. Så nu skal jeg op i by og aflevere det skind, som jeg har lovet bogfruen. Så det er mit arbejde nu. På for at overlade os. Så det er dejligt. Hej! Og så venter jeg med min biotobak lidt. Godt så. Til byen Stenløs. Det her. Jeg vil starte dette brev med at ønske jer tillykke med navnet Stenløse. Det er et godt navn til jeres by, som er en del af mit kongerige. Jeg vil komme til sagen med det samme. Min ældste søn, ja, kronprinsen, er mit værk. Er kommet til den alder, hvor han skal finde sig en hustru. Derfor har jeg været rundt i mit land for at se, om der er nogen, som egner sig til at gifte sig med min søn, kronprinsen. Og jeg har udpeget 2 byer. Den ene by er Stenløs, hvor der er en borgfrue, som er ugift. Og den anden by er Nathold, som er en del af Ulveklans område i mit kongerige. Der er dog kommet noget på tværs mellem Ulveklan og Økseklanen, som er en del af mine støttegrupper, som først skal ordnes før et sådan brev, som dette vil blive sendt til Nathold. Jeg har sendt en af mine bedste krigere med dette brev til Stenløs for at vente på svar fra borgfruen, og hans pligt er at passe på hende. Ved et giftemål med kronprinsen vil der komme masser af fordele til Stenløs. Der vil blive investeret flere penge i byen,
borgfruen får mere magt, og det tidspunkt af jeres kære at jeres kære konge ikke er her mere, vil jeres prins, min søn, blive konge, og borgfruen vil blive den nye dronning af hele kongeriget. Med venlig hilsen, jeres røverkonge. What? Det er en kæmpe ære, at de bliver dronning måske? Ja, måske. Nu skal vi lige se. Og det er jo an på, hvordan hun klarer sig i forhold til den anden bejler. Og jeg antager jo også, at du er her til at vurdere både beslutninger og på det hele. Med alt. Jamen, ja. Det er jo stort, det her. Og jeg gætter på, at når det er, at du har givet svar med, hvad det er, du vil, så gætter jeg på, at du enten rejser tilbage, eller rejser videre til natholdet, eller et eller andet med det går an på, hvor den situation den ændrer sig. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Fordi at vi kan jo også bare sende et brev. Det eksisterer jo i dag. Ja. Vil de selv læse ryggen? Eller? Det er da en kæmpe ære. Stenløse vil få deres egen dronning måske. Men der står ikke noget om, dronningen flytter herfra og bliver dronning af hele, altså hun bliver jo dronning af hele kejserriget. Det ved vi ingenting om. Men om du skal flytte, ved vi ikke. Det må hun jo nok selv også bestemme. Ja, hvis man spørger jo an på, hvem der kommer til at bestemme det forhold. Jo. Ja, det er jo mere eller mindre kan blive moderne, at kvinder kunne bestemme. Men det tror jeg måske er en større magtkamp mellem dig og... Det er jo... Røverstil er jo den stærkeste bestemmer. Ja. Jeg har jo selv været i nathold et par gange, og der er der også en borgfru. Hun bestemmer over hele nathold, ligesom du bestemmer over Stenløs. Jeg tror, jo mere, så tror jeg det der med, at prøv at se, vi har en kvindelig kro, mand også lige pludselig, eller kvinde, eller person. Jeg ved ikke, hvad kalder man det i dag? Kromutter. Kromutter. Altså, jo mere, så tror jeg, vi mænd, vi bliver sådan lidt mere overflødisk, måske. Altså, vi skal aldrig bruge nogle stærke hænder. Ja. Altså, cirka for 40 år siden, der var jeg gift med en dejlig dame. Og så en dag, så kom jeg hjem, så var hun der ikke mere. Men der havde jeg også en træls nabo. Så jeg ved ikke, om... Forsvandt de samtidig? Ja. Og det er ikke bare fordi, du gravede dem ned i haven? Nej, overhovedet ikke. Hvorfor skulle jeg grave min kone ned? Det får man sgu ikke noget af. Ja, det var jo, hvis hun var træls at høre på. Nå ja. Så, der skal tages en beslutning fra din side af i dag. Eller, det ved jeg ikke, hvornår det senest skal ske. Ja, det er jo en stor beslutning, jo. Ja, hurtigst muligt, tænker jeg. At du skal udnytte dit forspring, jo. Ja. Hold da op, mand. Så skal vi have... Hvad skal vi have... Du har fået, eller der er kommet for til bunden, ja, der i hvert fald. Ja, der er kommet for til bunden, og der er kommet for til byen. Der er kommet for til byen. Så nu er vi lidt nærmest. Ja, vi har lavet et skilt også. Og det er jo selvfølgelig egen betaling, bare lige sådan, de ved det, borgfru. For så kan jeg lige sætte mit eget lille ting på, jo. Hvis et får. Kom og køb får ved bunden i Og du har fået skrevet brev til kongen, også med, at du har fået to nye soldater eller beskytter hertil at hjælpe. Så jeg kan måske hjælpe lidt mere med at det skriftlige og det boglige i stedet for. Hvilket kunne være super smart, fordi at der kommer nok til at blive skrevet en hel masse breve frem og tilbage til kongen, og ulveklanen kan jeg nok også godt forstå på. Men de er jo fra ulveklanen, så de kender vel borgfruen derfra. Hvad er det for noget, men skrev de ikke noget med ulveklanen og økseklanen der og problemer med dem? Jo, det var godt så. Ja. Jo. Men det ved de noget om det her? Ikke så meget mere, ved jeg. Så må de spille ved bens. Er der nogen fulve, eller er der andre for nogle andre klaner? Trofast klanen, er de her? Nej, jeg tror ikke, vi har noget. Fritzer. Fritz-klanen, hvad var den her? Jeg tror kun, det er ulveklanen, vi har på besøg. Og der er ikke nogen med økser? Der er ingen økseklan? Okay. Og så er der ingen problemer her, tror jeg. Ja, det er godt. Jamen, har de tid til at tale? Jeg har nogle får, jeg godt, eller skind, jeg godt vil vise dem, som jeg skylder dem. Må jeg komme ind med det her først? Ja, der selvfølgelig. Jeg sætter mig over på kronen og drikker lidt vin. På egen regning.
Men du kan også tage en snak med herren. Ja. Med hele rejsen. Jeg venter bare så. Jeg hører om din for senere, så kan jeg snakke. Nå, men det er bare, fordi jeg har et skilt til dig. Ja, ja. Jeg hører om din for senere. Okay. Det er fordi, vores bundmand, han er for dyr i drift. Han tager overpris. Ja. Røvkongen, han plejer 35 mønter. Jeg tog kun 28 mønter for at bygge port. Ja, og røvkongen, han plejer at få en port for 15. Nå, jamen, så må I få dem til at bygge, jo. Det er jo ikke noget mig, jeg gør, jo. Men jeg har brug for jer selv. Jeg har et skind og 3 mønter. Jeg har brug for... Jamen, du har lige fået tilbud, at Selina kan tage en af mine soldater med op og snakke med dem. Men det kan jeg jo ikke betale et skind og 3 mønter for. Det gør du da godt. Nej. Jeg skal have sikkerhed for, at jeg får min forsvar. Men det får jeg ikke bare med en soldat. Og så... De er begge to skide gode til at slås. Men de er jo, så er du ikke 4-5 år. Ja. Hvis du tager 3 af dem, og de tager en hver, så er det jo... Jeg er bare bunden! Ja! Hvor har du en længere våben end dem? Jeg skal bare rende. Det er derfor, du har det længste våben. Så kan du stå på afstand. Det er derfor, du har 2 med. Dem, der står foran dig, skal du stå sammen. Mig for, at jeg får min forsvar, så. Det var lige det, der blev sagt, at det vil ikke blive sagt, at hun kan love, at der kommer forsvar tilbage. Men de kan prøve. Okay, skal vi sige, I får... Prøv at tænk på, hvis de er bændt fast til to. Det er 3 mønter, hvis jeg får forsvar tilbage, så. Så, kro dame, vil de holde skinnen den 3 mønter, indtil jeg får min forsvar tilbage? Og det må du først aflevere til dem, når jeg får min forsvar tilbage. Det vil jeg sige, det kunne være en god deal for byen. Ja, det. Okay, så holder du skinnet. Og så de 3 mønter. Ikke? Og dem må du kun give til dem, når jeg får min får tilbage. Ellers kommer jeg ned og henter dig igen. Jamen, så lad os tage afsted. Hvad med den sidste soldat derinde? Skal vi ikke tage den med os? Hun skal lige have en pause her. Varmen er gået til hende. Okay. Yes. Så kommer der masser af korn, kan du se. Det er min dejlige mark. Men herovre på det grønne, kan du se, der er min får stået. Og der er bare spor efter orker over hele. Og de er tisset også. Man kan se, at de er gået her også. De er noget værd noget. Så lad os gå op og hente dem. Ja, jeg kommer. Var det godt? Har vi været i deres område? Okay. Så selvfølgelig så vil de gøre noget. For Gucci! Det hele, når det er, at vi kommer ind til dem jo. Prøv at høre, de er derovre foran, tror jeg. For Gucci! Gucci! Det bestemmer I selv. Jeg ved det godt, men hvad mener de med det? At vi har smidt for os ind på farlige territorier. Far, Gucci! Hvad? Jeg tror, de er derinde. Jeg kan høre dem, min far. Ja, de er mere. De er mere efter dig. Men der er også orker. Selvfølgelig. De står der, min far. Hey, det er min far, det der! Far, Gucci! Har I taget alle 10? Ja. Ej, så sagde det selv. Det er mine får. Jeg har numrene for 1-10 på mine får. Ja. Men jeg synes, jeg kunne lige kan se 2 får. Det kan være, at de andre er blunet. Nej. Det ved jeg jo ikke. Jeg sagde, kan være. Skal ikke slagte nogen også? Halløj. Skal alle forne tilbage? Halløj. Hej. Hvad er I lavet her? Bunden er ked af, at I har taget hans for. Vi har ikke taget dem. De er kommet helt selv. Der er bare dem, så de bare kommet helt selv. Men han havde 10. Der kunne komme 2. Har I taget min for? Prøv at spørge, om de har taget min for. De er kommet helt selv, siger de. De vil hellere bo herovre. Nej, de vil ej. Bunden siger, at forerne vil ikke heller bo heroppe. De vil gerne hjem igen. For Gucci! Prøv at se her, de kommer næsten løbende hen til mig nu. De er bare kommet hen selv.
De bare kommer og siger med, og så er vi af dem, og så er det lige. Men da jeg har hørt, så vil ejeren vil i hvert fald gerne have fårene tilbage igen. Men mig ikke tog får tilbage. Hvor er de andre får hen? Han siger, at der ikke har været andre end de to får, der er kommet op. Jeg har 10 får, og to af dem er blevet slagtet, så jeg har 8 får tilbage. Det har jeg sagt. Der står 7 og 3 på. Der står 7 og 3 på fårene. Det er nu, det var for mine. 2 og 5. 2 og 5, siger han. 2'eren er der ikke, for den er jeg slagtet. 2'eren er slagtet, siger han. 2'eren er slagtet. Der står 11 og 27. 11 og 27, siger de nu. Du kan ikke forstå ham. Nej. Det er jeg, der ikke kan tælle. 11 og 27, du. Ja, vi skal prøve. 11 og 27, siger de. Jeg har min nummer på vårene, det er fra 1 til 10. Hvis det er 11 og 27, så ved jeg ikke, hvem der får, men lad mig kigge og se, hvad der står for nogle numre på. Bunden kunne godt tænke sig at se, hvad der står i nummer på dem. Der står 11 og 27. De siger, der står 11 og 27 på dem. Shaman er en meget klog mand, kan lige sige. Deres shaman er en meget klog mand, som der godt kan læse. Good cat. 11. Good cat nummer 11. What? Der står 11 på. Good cat nummer 11. Så det går nok ikke min, da. Jeg er da helt sikker på, at... Bunden, jeg tror, du skal trække lidt tilbage. Nå, hvad så den anden? Anden får står 27 på. Han siger, den anden står der 27 på. Men hvad jeg ved af, så er de ikke glade for, at vi er på deres område. Men de er der også. 27. 27. Jeg tror, du skal passe på din hånd, bunden. Jamen, de er fuldstændig ligesom min. Det er også for. Men kan de ikke være købt samme sted? Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg er da helt sikker på, at det er mine for det der. De bare kommer herhen helt selv. De kommer ud fra skov. Han siger, de er kommet ud af skoven helt selv. Jamen. Det kan være, at din får har parret sig, så det... Nej, de har ikke parret sig endnu, min får. Jeg ved ikke noget om får, okay? Det er mig. Det er det her. Vi snakker om par. Jamen. For dem til at flere får. Vi snakker om får par. For fåren til at flere får. Nu er der kommet flere får. De får for til at lave flere får, siger de. Kom nu! Flere! Men der skal jo en han til at kunne lave får. Mig ikke ved, om det er han og hun. Mig bare ved. Nej, men det kan jeg undersøge for dem. Skal jeg lige undersøge, om det er han og hun? Hvad han siger? Hvad siger hvad sagde han? Undskyld, jeg kunne ikke gøre det. Han spørger, om han skal undersøge, om det er han og hun. Men han kommer ind i overklæderen, så dræber ham. Men bunden spørger, om han skal hjælpe jer med at undersøge det. Men tog siger, hvis ham kommer ind i overklæderen, han dræber. Så kan de komme herud. Hvis I kommer ind i orklejren, så slår orkerne jer ihjel. Kan jeg ikke få foran herud, så kan jeg jo, ligesom de her før, så kan jeg lige undersøge, om det er han eller hunder. Fordi mine, det er jo hunder. Foran kan komme herud, så han lige kan undersøge, om det er han eller hunder. De bliver meget ked af det, hvis de kommer ud. Vi ser lige før på nummer 11. Nummer 11 er helt bange. Nummer 11 er helt bange, da den kom herud, så de tør ikke at komme herud. Stop. Gange med lave babyer. Men vi... Det er baby for. Ja. De laver babyfor. Men så er det jo ikke, så er det jo ikke min for. Jeg tror ikke, det er din for, nej, bunden. Ikke hvis der står nummer 11 og 27 på. Der står nummer 11 og 27. Du så det selv. Så skal du have fundet din for et andet sted. Ja. Okay. Det er vi. En tredjedel for kortet. Altså en tredjedel af det, som kortet viser. Du tabte det. En tredjedel af det, som kortet viser til. Og så 4 mønter, når du får den der sten der med. Eller 3 mønter, hvis du ikke får den sten der med. Jeg vil gerne have sten med. Og den der 3 mønter også får 3 dele. Det er den bedste bud, jeg giver dig. Vi kan jo blive rige alle sammen. Så om det er 4 mønter for dig, altså, du vil jo blive måske mega rig. Ja, måske er der ikke noget. Altså, vi begge to skal have værdi ud af det her, så det er den højeste værdi, jeg kan give dig. For at jeg også får min egen. Vi må ikke se kortet sammen. Hvad nu hvis der ikke er noget på? Hvad nu hvis det bare er et stykke læder? Jamen, vi kan åbne kortet sammen. Altså. Jeg ved, der er noget på det, men det er så længe, siger jeg åbner. Jamen, det er en aftale. Det er en aftale. Tre mønter, og så får jeg 1/3 af det, som der bliver fundet. Ja. Og så får du den der sten der med. Yes. Og så kigger. Ja, skal vi kigge? Skal jeg. Så åbner den. Oh. Hvad er det? Ja, nu skal vi ikke miste noget. Okay. Nå, jeg vidste, jeg kan godt huske, det var en del af området herovre. Derovre. Der kryds. Hvor krydser den? Der.
kryds, hvis vi ser her. Hvor er vi henne? Jeg tror ikke, det er sådan her, Brune. Den her. Hvis vi peger den her nord. Jamen, hvor er vores by? Hvor ligger vi henne nu? Hvor er vores by? Vores navn er jo ikke på den der. Nej, det må jo... Stenløse, den her må jo ikke være. Her, der står i hvert fald Mørkeskoven herover. Det her, ja. Det må være Mørkeskov, så. Det må være Mørkeskov. Så eller, tror jeg, hvis jeg... Så det her... Hvis jeg kender det korrekt her. Altså, det er jo... Minen, hvis vi kigger efter minen, det er et eller andet... Det er noget, som er... Der er en ork der, i hvert fald. Det er ork. Den er... Okay, så det her, det er den der... Okay, så det er det sten. Så har det været vand engang, eller hvad? Åh, det er den der store... Åh, det her, det er sten, hvor man går ned her, og så kommer man hen til det sted, hvor vi er. Hvis det er over det orkerne, så må det her være den store sted. Jeg tror, det er det her, der er det store sted. Det har været vand engang, tror jeg. Så? Det ser sådan ud, at det har måske været den... Og sådan lige en udtørret flod. Så er vi jo herovre. Ja, men det er også et gammelt kort, så det kan jo ikke være den det kan sgu da være det der, det er byen. Hvad er det der ned? Men tror du, orkerne, de har været det samme sted hele det? Orker, de planter sig det samme sted. Jamen, hvis vi så følger, hvad du tror, så skal vi ud på den store, blive ved med at følge, gå her, hele vejen herned. Så når vi kommer til den tredje sti, ind, hvis den stadigvæk eksisterer, så går vi ind. Men det er her. Over i, det her, det er jo, alt det her, det er Mørkeskoven så. Mm-hmm. Det er Mørkeskoven, så den er inde i Mørkeskoven. Så er det ikke kun mig, så skal jeg have nogle andre med. Jeg vil godt give en mønt til at der kommer en med mig. Fordi at det virker altså hvis der er, altså det kan være en kæmpe skat, der ligger der. Det kan det. Altså hvad er det? Det er en stor sti, og så er der et eller andet område her, der ser ud til at være et eller andet sti, og så går der en sti ned. En sti, okay. Har du forstand på at læse kort, eller hvad? Jeg er en lille bitte smule. Okay, jeg vil godt... Vil du være med til at give en mønt til, at han får en soldat med? Jeg vil være med til at betale dig for, at du gør det, og så betaler han for at få en soldat med. Så hvis det her det er ork, og det her det er den store... Jeg tror, det er den der... Jeg tror, det er den flod engang, eller vand. Det ser sådan ud, ikke godt? Det er den store... Det er det store sted, hvor der ikke er nogen træer eller sådan noget derude. Det tror jeg. Så hvis det er det... Hvad fanden er det her, så? Det må være en gammel by. Prøv at se. Hvis der er navn her, så er navnet, vi skal ud her. Ja. Det må være den gamle by, der lå her så. Ja, Ilderne i hvert fald. Jeg ved ikke, om der er nogen gamle by. Altså, jeg ved ikke, om der har været nogen gamle by herovre. Altså, det kan godt være. Mm. Altså, jeg tror, man skal... altså, hvis alt det her over det er Mørkeskov, så tror jeg, man skal gå langs floden. Den flod, der har været der, måske ind på stien. Og så gennem et område, og så op... Og så måske... Nej, det ved jeg sgu ikke. Det her, det... Jeg tror vist, at det her, det er en hytte, som der ligger dernede. Jeg tror, det er havneområdet der hernede, hvor skibene kommer til. Ja. Du kan få korten med. Ja. Det vil være for det bedste. Jeg tror, jeg tjekker med. Og så det er mænden for at få... Jeg får en mand mere med. Ja, men en... Tak. Husk nu, en tredjedel af det der, så... jeg synes, vi skal åbne den sammen, for sikkerheds skyld. Ja, så jeg tager den med tilbage. Ja, vi åbner ikke kisten, og så tager vi den med tilbage og åbner den her. Okay, det er en aftale. Ej, det glæder jeg mig til. Ja. Ja. Okay, jamen, hurra! Hold da kæft, mand. Selina, du skal passe på! Jeg gør, hvad jeg kan! Han... Han må ikke få fat i min far! Jeg vil ikke få fat i min far! Du har jo ikke nogen. I ved ikke, hvad I ked af, I gør. Jeg bliver virkelig ked af det, når I siger det der med min far. Du har passet på dem, lave en indhegn til dem, så det ikke må løbe væk. Mennesker selvfølgelig, men... Ja, så vær ligeglad med din far lige nu. Tror du ikke, han går mest efter menneskerne lige nu? Er der nogen, der ved, hvad han vil indsætte? Okay, han kommer ind af. Okay, stille. Nej, han står lige her foran porten.
Hvad vil han? Er der nogen, der ved det? Okay. Stop. Okay, han kommer. Soldat, kan du ikke... Hvad vil du? Okay, han går rundt om byen. Ja, og vi har selv en mur. Okay. Soldat, det hørte du godt, ikke? Vi har ingen mur herovre. Det ville være fedt, hvis vi kunne få bygget det rundt om her. Rundt om stenløse. En halvmur bare. Det kan de ikke komme igennem, jo, men man kan skyde over det. Ja, præcis. Og hvis vi kan have noget magi. Giv mig bare lige bag ved dig. Tror du, han sagde min... Det kan... Er det... Tror du, det er ham, der sagde min far? Hvor skulle jeg vide det fra? Gucci! Lad nu være med det der! Vil du have ham? Han skal jo endnu mere ind i byen! Jeg skal bare lige se, om han har stjålet min får. Jeg tror ikke, der hopper får ud af ham. Hvis han har gemt dem. Så skal du ikke æde dem bag. Og ude fra min erfaring, så har han en lille kande af... Okay. Jeg skal passe på en fyld. Men vil du ikke... Hvis du sagde ja til det der giftemål der, så ville du få masser af penge og ressourcer. Lad mig tænke over det. Må jeg passe på deres værktøj? Ja. Hvad er det, bliver deres livslinje? Måske skulle vi have haft os magikere her. Måske kan han trylle den væk. Magikeren, han er væk. Jeg tror, han er tiltrukket af magi. Han går og snuser efter noget. Er han tiltrukket af magi? Men har vi noget magisk herinde? Jeg ved godt, hvad det er. Åh nej. Stenene måske. Hvad du har beordret, Borgfru? Der er vildt tilfølgende din ordre. Jeg tror, hvis vi går væk, så han ikke kan se os. Da han gik derom, så gik han ligesom... Skal vi ikke prøve at gå væk, så han ikke kan se os? Bare gå rundt om her. Det virker ikke til at bruge øjnene. Det virker til at bruge trynet. Det vil være en dum idé. Det så jeg også det. Hvis de bruger trynet, så er det den, du ikke skal gå efter. Og så bliver de sure. Det er ligesom, hvis du prøver at tage nogens øjne, så går de efter dig. Har du prøvet det? Det er godt. Det kan ikke anbefales. Prøv at høre, det er ligesom det hjælp, da den ikke kunne se os længere. Han er ikke ved porten længere i hvert fald. Han er derovre. Altså det er ligesom om, at hvis han ikke kan se os længere, så det kan være, at vi giver et eller andet... Nej, han prøver at se, om han kan finde en nemmere vej ind i byen. Så. Nu er jeg lige kommet ud af byen. Den hvide mand eller væsen har lige været her. Og vi tror, at han går efter... Vi prøvede at gemme os ind i byen, og så ligesom, så da han ikke kunne se os, så gik han væk. Men så sagde borgfruen, at han går efter et eller andet magisk, fordi at... Altså, vi har ikke magikere inde i byen det tidspunkt, men vi har jo de der sten, der ligger og summer lidt. Det er måske dem, han kan mærke.
Så det er et spørgsmål, om vi skulle fjerne de sten inden for byen af. Så kan byen jo helt blive stenløse. Fordi pt. Så er der jo tre sten derinde her. To af dem, som jeg fandt på marken, og så en, som må tage foregående af. Jeg ved ikke. Nå, videre. Som i forbløbsstjolden. Jeg tror, det er dem, orkerne har. Jeg tror, de har lavet nummer med mig. Eller, de har lavet nummer med forerne. De har nummer 11 og nummer 27. Og jeg har for nummer 1-10. Og de minder meget om mine for. Det er også ligesom, om de, der er kaldt på dem, så bredt de helt vildt. Bredt. Så ja, det skal jeg lige have fundet ud af. Okay, der var lige ved skibukserne. Gik lige ud på stien. Så kom den der mand lige pludselig. Hold det kæft, mand. Nu er det jo bagvejen ned til minen. Jeg kan godt se, minen er derovre. Jeg så håber, han ikke finder mig. Det er 11, 27, til 27. Og det, hun, det, når det bliver sultne, hun spises. Ja, det er godt, det er godt. Ja, spis. Nej, det er stille. Ikke brug for meget energi. Forne skal have dig. Du har meget kød. Du har meget kød. Hjælp! Jamen. Du tager den. Man tager den. Og så du laver stort ship. Meget stort ship. Kan jeg holde den? Nej, jeg kan holde. De er gammel. Nej, ikke taleskøn. Nej, ikke taleskøn. Du siger til dem, de kommer herind. Jeg skal sige, at I skal komme herhen. Hvor mange? Nummer 1. Nummer 1? Nummer 1! Det bliver mig i det her tilfælde. Det bliver ham i det her tilfælde. Han er sendt for kongen. Han er sendt for kongen. Ham er lille med. Han er sendt for kongen. Vi skal have dokumentet. Vi har nummer 1. Vi har dokument. Vi har dokument. Vi vil have nummer 1. Vi vil have dokumentet. Så skal vi lige gå lidt tilbage. Sammen der kan komme ind. Er du inde i cirkel? Vi laver tilbage i talecirkel. Så du ikke behøver at holde med. Ja. Hold. Velkommen til. Vi har med i talecirkel, du hører. Du er en cirkel, ja. Vi har dokument. Måske. I får hende for dokument. Hvorfor får hende i live? Nej. Hey, læs min dokument. Det er pip. Hip hip. Jeg er blevet en hip hipper. Løs. Løs. Ja. Det dokument. Løs. Hvorfor skal hun læse dokument? Mig knogle. Og også en anden knogle. Men nej, vi vil først vide, om vi har sikkerhed for, hun får her. Ja, ja. Brev knogler. Hun er der. Kom her over med hende, så han ikke tager hende. Jeg tager hende. Kom her. Hip. Vi kan også slå hende ihjel inden. Hvordan? I orker. Ja, det er fandme godt set. Så, vi skal have et dokument, så får du hende. Jeg skal være sikker på, at jeg får, får hende. Er det det rigtige dokument? Nogen, der ved det? Nej, lige kig. Der er ikke noget i den her. Det her det er for sikkerhed. Ja, hvad fanden skal vi bruge det til, så? Nej, vi skal vide, om vi får hende i sikkerhed. Det gør I sgu da, slap nu af. Vi får hende, jeg slår. I hende. Sæt ham op. Ham. Med dokumentet. Jeg går nu med slag i hovedet. Jeg går tilbage. Haha, dem flyve. Du dør lige om lidt. Menneske. Min smerte. Jeg havde kommet på dine fingre. Ja.
fandt jeg hår i munden. Har du dokument nu? Kan du ikke lige åbne det? Vi skal lige sætte det rigtigt. Nej, lad hende blive her. Ja, jeg skal okay. Lad den kløve komme til. Står der noget på den? Hey, hvad er det? Der står noget. Ja. Du læs. Hvad er det lidt? Kan du huske det, så pludselig fik du dokument længere? Ikke helt. Okay. Hvad er det så igen? Jeg lige kigge ned der. Jeg lige huske. Fem gode ting, så er vi stadig menneske. Nej, jeg kan ikke huske. Okay. Hvad for brev? Jeg klør, men ikke så klør. Kan du lytte? Jeg har to brev på. Hvad for en, I kan stå? Lytte? Vel, vi fik det første knogle af den hvide mand. Ja. Så vi troede, at vi startede med ham. To brev på knogle med hvide mand. Hvad for en brev, I forstod bedst? Vi fik kun én knogle. Nej, vi kan have knogle. En knogle, to brev på. Ja. Hvad for et brev, I forstod bedst? Ja, i starten så troede vi, at den var den hvide mands. Ja, det var det. Så huskede jeg, at han havde vist noget med kinaske, kinaske og pege på jer. Så forstod jeg, at det var jer, der havde sendt brev. Så forstod vi, kunne vi tyde os ud til, at det var et eller andet med en stor vej. Og så følte vi, at det var en aftænding af mig, skriveren og fuglen. Hvor fanden kom du ind i det her fra? Ja. Det ved jeg ikke, det var en krig. Det skulle da mig. Nyt bøn, ja. Nyt bøn. Nå, hallo. Nede i bunden, ja. Ja, nede i bunden, det er os. Nå, bøv. Ah, det er der, den hænger. Super! Nej, I mest forstår dem! Jamen, kan vi ikke snakke med nummer 1? I bare okay. Kigge på anden. Ja, det er sgu da hende dernede. Nej, jeg er udsendt fra kongen. Ja. Anden var meget bedre. Jeg kan ikke se, at jeg har mere sagt, end hun har. Jeg sagde bare, vi har brug for hende. Men det er hende til hende. Kan vi ikke godt snart få det overstået? Hold op. Hold kæft, menneske. Hun er. Jeg giver jer dokumentet, hvis vi får hende tilbage. Det er dig, der bestemmer nummer 1. Ja. Vi har dokumentet. Når jeg forstår. Det er jo din snor. Den er snor. For helvede. Du er dum. Du er dum. Den er snor. Ja, den der. Ja. Snor også. Så er du godt klar. Værsgo. Så. Tikke, tak, kommet tilbage. Og vi har fundet sådan nogle tre styks her, hen i Mørkskoven. Vi ved ikke hvorfor. De lader bare. De har fundet her et eller andet sted, hvor det der. Her er det. Der. Nej, det er der, vi kæmpede dem. Ja, det er der, hvor vi fandt dem. De var hernede af et eller andet sted. Men det får vi at se, om I menneskene ved. Det skal jeg sørge for. Nå, tak for den her gang. Ja, bundens får, de blev stjålet, og de er jo lige her tilbage. Det var overgården, der havde dem. Nu skal vi se. De er lige der. Mærkeligt. Og bogfruen, hun gik og overvejede at sige ja til hvad her det? De blev gift med kronprinsen. Så det blev godt. Det blev dejligt. Hvem har taget min får? Orkerne har taget min får. Jeg ved ikke lige helt, hvordan jeg skal komme tilbage igen, så det skal jeg finde ud af. Hvor er du vej? Så vil Giants Rollespilsforening gerne sige tusind tak for et lidt mærkeligt år. Vi holder jo sommerferie nu og starter op igen i august. Så kom og vær med. Følg med ind på vores Facebook-side og vores hjemmeside, hvor når vi spiller næste gang. Og det gør vi nok i slutningen af august. Så kom og vær med. Jo flere vær, jo sjovere er det. Og hvis vi er mange, så gik vi snakket om at starte op med en aften-natrollespil. Men det kræver, at vi bliver mange, så vi skal lige have nogle tilbagemeldinger om, om folk de er glade og hvad de er lidt utilfredse med, hvis der er noget. Så vi vil bare gerne sige tusind tak for den opbakning, vi har haft. Og ja, kampagnerne er kommet godt i gang. Nogle sten er i spil, der kan gøre noget magisk med noget magisk cirkel ting. Der er nogle mærkelige væsner, der kommer ud af Mørkeskoven, og byen den kæmper jo så godt som den kan, og der er ved at komme en ny jarl måske ned i et område også, og det bliver spændende. Orkerne, de presser os lidt. Ja, men kom med ud og spil rollespil sammen med Giants.
vi elsker at spille rollespil, og vi elsker, at I er med. Så vi ses. Tak for den gang, og god sommerferie. Og husk at snakke med jeres venner om at komme ned og spille rollespil.